Spændende, spændende. Ja. Ja, det virker allerede. Er det kraftigt, eller er det svagt? Ja, prøv lige at slukke på det her, så er det sammenlignet. Det er meget svagt. Jeg kan i hvert fald ikke engang høre musik. Jeg prøver lige at stille lidt til. Ja. Dejligt. Der er næsten... Så kommer der noget mere lyd. Der er bare lidt mærkelige... Indimellem lidt hyde. Der er ikke sådan noget til hyde der. Det er godt nok. Det er kraftigere nu. Er det ubehageligt? Ja. Er det meget ubehageligt? Ja, det er rimelig ubehageligt. Jeg skal lidt ned. Ja. Det er lidt som om, at der er en radio meget langt væk, eller man kan overhovedet ikke forstå noget. Der er jo ikke, at du siger noget, så jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Hvis man er inde på sig selv, så kan høre. Der er en lille støj udefra. Det vil du formentlig også kunne mærke lidt af. Okay. Det er jo meget normalt, at man ikke kan forstå, hvad der bliver sagt her. Ja, lige nu hører jeg der med bange i noget. Ja, du hører en masse lyde. Jeg kan høre, måske, altså for mig lyder det som om, at der er måske også nogle fugle, der kan larmer i baggrunden. Det er ikke meget højt, men det er højt nok til at høre sådan lidt, det fylder meget i mit hoved. Ja. Så er det bare for den anden side. Vi ser på det her lidt. Hvad skal jeg gøre? Sådan der. Det er helt normalt, at du får den her fornemmelse. Ikke giver nogen mening. Så hvis du hører noget, så lyder det ikke som min stemme, det lyder ikke som noget, du kan forstå. Nej. Men det er helt normalt, sådan skal det starte. Det er de færreste, hvor du stiller det på, og så kan de forstå med det samme. Ja, det ved jeg godt. Det sker jo for nogen, men det er jo ofte, hvis man er blevet pludselig døv, så har man hurtigere forbindelse til sprogcentret. Men det er sådan, det skal være. Nu starter vi med den lyd, du har lige nu. Ja. Når nu du tænder for dit høreapparat, er lyden så blevet bedre for dit CI? Giver den lidt mere mening, end når du kun havde CI? Eller er det det samme stadigvæk? Altså, om hvad bliver bedre, når jeg er tæt på høreapparatet? Der er nogen, der oplever, når de tænder for deres høreapparat, så er det ligesom, de hører det bedre, end de gjorde før, hvor de kun havde høreapparatet. Om jeg hører bedre på høreapparatet? Ja, det oplever du. Det ved jeg ikke. Det synes jeg er svært at svare på. Okay. Men jeg synes i hvert fald, at lyden inde i hovedet er mindre ubehagelig nu, hvor jeg har tændt på det her. Hvor før, der blev det sådan lidt... Ja. Godt. Vi lader den bare stå og stimulere nu her, og så kan vi, når vi er færdige med at gennemgå alle de her ting, så går vi ind og retter den lidt til, og så programmerer vi. Okay. Men det ser fint ud. Der er masser af lyd. Ja. Godt.